Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny Fortnite-video i dag. Det tog lidt en drejning, fordi at, som I kan se, så har jeg er en flot fyr afsted. Den her intro, den er lavet efter videoen. For det var ikke rigtig det, videoen skulle handle om, det den kom til at handle om. Jeg startede nemlig at spille noget solo, og så spillede jeg noget duo med Nufi. Men det var faktisk i duos med Nufi, at det spændende skete. Fordi, ja, vi får da se her første game. Men vi kommer simpelthen ind, og så er der bare en, der har en guselanding. Og jeg forstår simpelthen ikke, hvordan man kan det. Så viser det sig. Der er en bug lige pt. Og vi kunne ikke replikere den, vi prøvede ellers. Men det er noget med, at hvis der man kommer ud af bussen, man går ned, lige så snart det er, at glideren skal til at redeploy lige inden, der skal man double tap space. Enten det, eller så der var der sådan en anden, der gik ind og lavede noget med ændringerne, fjernede, hvis der man går ind i settings, og fjerner hvis, voice chat, sætter den til off, og så redigerer det samtidig, så kunne handboxer ned igennem. Vi prøvede begge dele, vi kunne ikke få det til at lykkes. Det kan være, det er noget med timing, det kan være, man skal have en lige præcis noget ustabil connection. Altså de fleste af dem, jeg så kunne gøre det, der er et par klip af det oppe på YouTube nemlig. De er på controller, så man kan godt gå ud fra, at de måske spiller på computer fra en lidt dårligere computer. Så det også har noget at gøre med, at man skal have en lidt dårligere connection, eller lidt lag skal være involveret, eller et eller andet. Hvad ved jeg. Det var sådan rimelig cool. I kan se det her i første game. Først kommer der måske lige noget intro-stof og sådan noget. Og så kommer der noget solo her senere. Nyd Los Vedo Fishstick World Cup. Så for satan, det bliver denne her weekend, hvor World Cup kommer til at ske. Og i den forbindelse har man simpelthen fået et nyt, eller jeg har fået her en ny style til Fishsticks, hvilket det er efterhånden en af de bedste skins i spillet. Ikke blot en, ikke blot to, men tre styles er vi simpelthen op på. Og to af dem er fra samme sæson af, ikke? Den er kommet ud i starten af sæson 9, den er vi fået lige nu. Og Monik, der også kommer en ny style i sæson 10. Jeg tror det er sådan et der, det bliver ved med at fortsætte på, og der kommer til at være en ny style hele tiden. Hvornår kommer den egentlig igen? Den er der sgu da lige nu, for helvede da. Får man så en fødselsgave med to tal på? Der er nemlig en fødselsgave med to tal på, og så er der, du får det der music kit, som også er på battlebossen. Er du sød at fortælle mig, hvordan ham der, han kom derned så hurtigt? Er du sød at forklare mig den form for hacks? Han går dernede på jorden og hacker. Ja, jeg overvejer seriøst at lande på ham, bare dø, bare sådan, så jeg kan komme ind og se det i replayen. Hvad fuck sker der? Hvorfor er han så hurtigt nede? Han dykker direkte ned. Og han bliver ved med at dykke. Der er kæmpe dyk på drengen. Men så får han sin glider, og så kan han redeploy igen eller et eller andet. Og så kommer han direkte ned på jorden. Og ser lidt lost ud. Altså jeg kan sige så meget, han dør. Så er det ikke fordi han er en gamer, men jeg skal sige med hackeren. Wait, what? Altså han har PlayStation skin, ikke? Så han må hack. Det er jo det, han sidder med sin L2 knap. Den kan magi. Så næsten lige direkte ned. Okay, så lige snart den kommer, så spammer vores base. Der skete intet. Får jeg en dårlig landing. Shit. Jeg prøvede at scroll og space samtidig. Ja, jeg sad og spammede alt, hvad der kunne spammes. Det var ikke sådan, det var. Nej, men altså vi... Vi er meget tæt på. Ja, vi er der næsten. Der er to på mig. Jeg sender lige sådan en der mod dig. Ja, ramte ham 70. Ramte den begge 72. Ja, ham der, han skal bare dø. Hvorfor vil Why? Why are you thirsting? Så kom! Så kom, default skin! Hvad kan du? Så går du bare ud og papper ham 2 gange i hovedet. Så sender jeg sådan en der lige op på... Ja, ramte ham ikke. De nætter. What? Jeg var på den anden side af banen! Kinda problem. Det troede jeg altså ikke, at den kunne ramme igennem vanen der. Ramte 79. Ja, de har begge to fuld skjold. Det er 100. Okay, han tanker dem der, altså. Han har en mini dog, så hvis det er skralderen, så... Yeet! Jeg skal lige have en assist på ham. Det er rigtigt. Kom og assist ham. Han er brændt. Jamen, meget. Det er han nemlig. Gud for, du ramte ham igen. Der er to her! Okay, chill. Okay, det er ikke verdens bedste spiller. Hjælp! Ja, jeg hjælper. Jeg har lavet trick, han jeg har hjulpet. Prøv at se min taktik. Han kan ikke bygge. Der er en boy dernede, vi rammer ham.
Nej, jeg ramte ikke. Oj. Og jeg var til at ramme mig glider til gengæld. Okay. Jeg tog ikke damage. Det er det, jeg vil kalde en god landing. Der er en, der løber lige derop. Oh shit. Vi bliver også snippet efter. Ja, vi sætter en launchpad her, så kan vi være på dem på taget her. Vi har ham på det tag i dag. Der er to. Okay, nu lander de her der på. Ja. Okay, der er der. Og alligevel sætter han fokus på mig ham dernede. Nej, det er ikke, hvad den bedste spiller. Men det er klart det med nogle flere assists, der. Oh, jeg... Oh! Om det er en hardpickers der på gangen? Nej, det var 3. Hahaha, 3 hardpickers! Skal Kratim ikke stå front også på den måde der, og sådan ned med det. Så kom! Timber! Jeg kan godt være, han ikke anede, hvad han gjorde, og sådan var det bare skete. Jo, altså... Hacker! Var han der, han pickaxe mig før? Det er en klamkont. Har han pickaxe mig? Ja, han skød mig med en combat, og så pickaxe, så ham der var pickaxe mig. Åh, oh, bounce. Godt food, bubble mates. Okay, der gav du altså lige 2 gange 180. Det synes vi er skøft. Har vi en af de der toiletter? Ah, nej. Det er big balls det der. Kæmpe kugler. Big moves. Run! Den ene knocked. Nice. Go. Det er good first time. Ja. Han er nede bag de første væg. Den anden går også dernede nu. Det stinker. Han har ramt 44. Ja. Jeg har cracked skjold. Han står også bare og tanker min stinks. Der er også de andre sniper også efter os nu. Der spørger op her. Han er død. Nice. Ja, de andre står sniper op efter os. Bare slap af, bare fordi jeg har fået en bark, og så har han sniper. Det må være fedt. De kommer ned efter os. Den ene er allerede nede på mig. Ah, så er der sådan en andre sniper. Er der skud efter mig nu? Nu er det nødt til bare one pump. Ja, fail. Åh, hvor er de irriterende. Oh shit. Hun er one shot, one shot. Okay. Der er ikke noget blod. Kommer ind med noget. Okay. Der kommer en ace. Hvad kunne være efter de kort? Fire, tre, og det. Det er kraftigt med Cloud Fiesta, det der, det er. Det er big boy gang moves, man. Sløve H, hvis du giver lige nu. Ah, det er ikke 180, det er det altså ikke. Et skud tilbage. Oh fuck, jeg ikke nogen mats. Ah, der var heller ikke et skud, den der heller. Det var ligesom meget fedt fejl. Nu sidder der sgu voice chat off om... Nu. Ej, jeg nåede det heller ikke igen. Jeg kan ikke finde noget time den often. Og jeg var ikke hoppe. Du skal også have der nogle svampe, faktisk. Ja, det er blevet. Det er mig lidt, at du har det der, du der bare ligger svampe rundt omkring. Jeg synes, du er en fjolgøj. Tag nu en svamp. Jamen, jeg skulle lige hen til en svamp. Helvede. For helvede da, jeg er der på vej, og jeg er der. Au, jeg har super med øl i det. Hvor det her super lyd er der. Yeah. No. No. Touch me, I go down. Oi. Det var de tricksene. Oi. Så kom igen og prøv at lave tricksene på mig. Oi. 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 Ja. Oi, rammer ikke. Quality content right there. Jeg falder for lane. Redeploy.
Det er bare noget, møg. Oh, det er mit bål, det er jeg. Gør en kis. Hun gider ikke at gå sur med dig mere. Det skal du ikke bestemme, du. Jeg trækker dig ned. For tung! Ej, okay, nu må jeg stoppe med at flyde den strøm. Jeg er for tung. Jeg kan ikke se en skide på grund af den der. Mate! Det går godt. Det er bare Bananovic, du er imod. Ej, der er sådan en mate. Kan du slippe mig? Nej. Wow, han ødelagde min bold. Vi kommer længere med vores team-ting. Hvor langt er vi egentlig? Overtime. Okay, vi er på 15 ud af 25. Det er fucking dårligt nu. Nu får vi altså lige en masse kills. Jeg er ikke med. Husk, vi begge skal attack den. Ja, det skal ikke der. Åh, når fanden, så skal du trække dig. Så var jeg død. Jeg var i hovedbåden, mate. Never go. Hvorfor er du ikke, der er du ikke så vild med at være i kamp? Eller? Nu teamworker vi lige på det sidste her. Ja, ja. Vi mangler ikke så mange kills. Jeg var også klar på teamwork på den anden, men så var du bare en kylling. Da han lagde lige hernede. Kåler. Ja. Jeg gætter ind. Røg. Okay, kom og finish ham først. Finish ham. Nice, mate. Jeg lod dig lige finish ham. Jeg kan høre minigunnen. Den siger bare mrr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 
igen. Igen. Nyt bål, nyt bål. Au, mine ører! Jeg kan ikke se det her, eller sådan noget. Jamen så drop da den for helvede, drop da den minigun! Nå, jeg skulle bare skifte fra en væk fra den. Oh my god, jeg er så fucking stupid, altså. Der kommer en ind til os. Han er på mig. Ish, han er lige her nu. Han er intet, han, det er dig. Så er det mig. Han er intet skjold, han er intet skjold. Sådan det er, det er teamwork. Kan du mærke, hvordan dreamen den worker, Nufi? Dreamen den worker, like a team den worker. Like a Miley, she's worker. Er det her? Det er her, der er nogen, der bygger mig. Jeg er slet ikke med, du tog bare sted igen. Oh my god, Shindeyu, NANI! Oh my god, Nufi. Jeg blev laset, og så jamen faldt jeg ned til nogen andre, der bare sidder. Fuck, nej. Det er faktisk mit gæld, det der. Oh, der er tungt, du. Der er vi der, Noffen. Vi kan bare stadig finde ud af landet. Du skal lige ind og se, hvordan jeg bare bliver hand-delivered. Ja, det er de tro satan også. Åh, fuck, okay, du bliver smadret. Så for satan, der har birthday boss på alt muligt. Challenge kommer først ud i morgen, så vidt jeg lige har læst. Ikke dårligt, ikke dårligt, ikke dårligt, men lad os tage ned til Paradise. Hvorfor? Det ved jeg ikke, men vi skal finde en masse sniper i dag. For det viser sig simpelthen, at der er en bug i Fortnite. Jeg ved det godt, det lyder satme mærkeligt. Skulle der være en bug i det her spil? Simpelthen, det er næsten ikke til at tro på. Men det er der simpelthen, man kan skyde gennem døre. Hvilke, altså ikke sådan nogle døre her, men sådan en dør, man laver i edit. Hvis der man bare lige laver sådan en væg. Ej, det skal nok være tre faktisk, det var det, jeg så der en, der brugte i hvert fald. Bum, så kan du skyde gennem de her revner herinde. Med din sniper. Oh shit. Så gør det, så kom indenfor. Så kom. Velkommen til. Nej, det jeg skulle til at vise, det var at Nufi, han viste mig jo det her edit for et stykke tid siden. Så da man laver den der, så kunne man skyde igennem de her sider herude. Men det er trods alt lidt mere sikkert at stå ind i en one by one, ikke? Og så skyde igennem døren her. Jeg tror ikke, man kan skyde igennem dem her. Er der noget, jeg kan skyde på her? Der er et træ derhenne. Boom! Direkte ind igennem døren, ikke? Og lurer mig om... Jo, træet der er smadret. Det var bare lige tid om at opdatere. Ja. Der er nogen, der er fighter herhenne, ikke? Okay, vi sætter lige en boks op heroppe, hvor der jeg kan se det hele. Okay, han fik et kind. Ja. Smadrer lige det træ der, og bare lige sådan, så det ikke blokker. Og... Så... Hvor er du henne? Borty? Kom frit frem! Kom... Satans. Det er også langt til næste zone, altså. Jeg ved ikke, hvad eneste zone, jeg synes altid, den er her, eller så er den heroppe. Det er de to zoner, der findes i det her spil. Okay, hvem er det, der skyder på mig? Så peak. Så gør det. Godt peaked, mate. Det er tæt på, jeg kan spotte ham. Den synes jeg altså ramte dem der. Slap dig af derhen.
Ej, jeg skulle lige være hans tær. Oh, en busk. Au! Okay, man kan snild snipe tilbage igen. Satans. Lummer lige den der. Velkommen ind. Don't snipe me. Oh, der er en bold der. Han er ikke beater player, det kan jeg mærke. Oh, han kom ud. Ding, absolutely trap mate. Der er sassus med buddies hernede. Prøv at høre her. Ah, så skal der reloads. Ah, det er et dårligt tidspunkt, der skal reloads på. Så kom herud. Kom ud og tag alt lootet. Du vil gerne. Lad være med at bygge. Bare kom herud. Stil over på alt lootet. Han bygger. Satans også. Død dog. Oh, han har også en dør. Okay, han kender tricket. Okay. Yep. Han er en med på, hvad der foregår. Ouch. Og en mod en. Lad os se, hvor næste zone. Så næste zone kommer til at være derude, og næste zone igen kommer til at være derhen. Så det er smartest at holde sig tæt på den her side af zonen. Oh my god, der havde underkøbet en flint. Hvordan satan fik han mig ned igennem der? Det var da godt nok. Ah, det var ikke helt godt spillet af mig, det der. Så er det det jo. Get young, du. I am getting absolutely inmate. God, don't du. Men altså, really? Og så laser han mig. What the fuck? Oh my god, altså. Det var fortjent det der. Det kan jeg slet ikke starte med at beskrive, hvor fortjent det der var. Endnu en gang fortjent. Åh, det var lige ved at være rigtig ufortjent det der. Der var et sted man ikke kunne bygge. Det er også fortjent det der. Kæmpe meget faktisk. Og det der. Gør dunk. Åh, jeg var lige opmærksom. Men jeg har set high ground. Så sådan kan vi simpelthen slutte dagens video. Det er til stadig lidt, at vi ikke kunne finde ud af at gøre det der med at lande på en buggy måde, du fjerde. Men altså forhåbentlig kommer der mere insight til, hvordan det er, det kan lade sig gøre. Og ja, ellers så kan jeg, jeg tænker lidt, jeg vil prøve at gå ind i playground og prøve at lege lidt rundt med det. Også selvom jeg tror hejden på, hvornår der er, man redeployer det, er lidt anderledes. Så ja, det er lidt irriterende, at man ikke har bare sådan en game mode, hvor man bare kan respawn igen og igen, uden at skulle sidde og vente på loading times det. For det virker altså til alle de bugs, det var jeg så der til start med og snakkede om. Jamen, der skal man bare få timet det, og måske have en lige tilpas ustabil nok connection. Nu må vi se. Anyway, det kan være, der kommer noget mere info på det. Det kan være, det bliver fixed. Vi har aldrig nogensinde fået gjort det. Det var i hvert fald, det kom som et chok, da han bare landede på jorden lige foran mig, altså. Men tusind tak, fordi I sad så med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, må jeg bare give en like. Og så håber jeg derpå, at jeg må gerne snart blive rask og spille noget bedre. Fordi det var en horribel dag at komme hjem. Det skal jeg være ærlig omkring. Anyway, gav det rigtig godt. Farvel.